Velkommen til Dronningborg Aktivitetscenter. Dronningborg Aktivitetscenter ligger i Dronningborg på Stenaltvej 1 i Randers. Vi beskæftiger hver dag 68 brugere med varige funktionsnedsættelser, fordelt i 6 forskellige grupper. Skal du køre med bus til DRC, holder bus nummer 6 lige uden for vores hus. Vores åbningstider er mandag til onsdag fra kl. 8 til 15:30, torsdag fra kl. 8 til 14 og fredag fra kl. 8 til 15. Vi vil lægge film i alle grupperne, men vise et udpluk af, hvad vi laver hver dag, både i grupperne og på tværs i huset. Kunstgruppen beskæftiger sig med kunsthåndværk, som for eksempel at strikke tasker, som senere filtes. De maler på lærreder, og de flotte malerier sælges senere på kunstauktioner. De laver også keramik, filter, og mange af brugerne er lige nu optaget af at knytte armbånd. Til højtiderne laver vi de ting, der passer til tiden, for eksempel jul og påske. På vores julemarked i november inviterer vi pårørende og bosteder til julehygge, hvor vi også sælger de ting, vi har lavet igennem året. I montagegruppen pakker vi skruer i kasser og sætter tape og klistermærker på. Desuden er der mange, der syr stramaj og laver perleplader. Vi går også tit på biblioteket og låner bøger, som vi ofte læser højt fra. Pigerne i montagen er også glade for at tegne og male, imens vi hyggesnakker om bordet. Hver onsdag er turdag, hvor vi for eksempel tager i skoven eller til fjorden. I kantiner og idrætsgruppen laver personale og brugere hver dag mad, som sælges til frokost i kantinen. Det er vigtigt for os, at det er sund og fedtfattig mad, vi laver. Og det snakker vi også om, når vi handler ind til retterne. Idrætsgruppen laver hver dag en fysisk aktivitet. Det kan være bowling, svømning og gymnastik, eller gåture i området. Dagcentergruppen er for de brugere, der har brug for hjælp til de basale ting, som toiletbesøg og til at spise. I de grupper vægter vi sansestimulering og bruger ofte vores snuselrum. Derudover har vi fællesaktiviteter, hvor vi mødes på tværs af huset. Det kan være for eksempel sang og musik, svømning, boccia og bowling, og vi har senioraktiviteter på tværs. Er du interesseret i at vide mere om os, kan du finde det på vores hjemmeside, som er www.dac.randers.dk. Du er også velkommen til at ringe på telefon 89 15 74 70. Så kan vi aftale en tid, hvor du kan komme på besøg og få en rundvisning i huset.